Thank you.
og så er det kyl. Jeg ved ikke, om det er den der. Der skal vi flankere Carpentieren. Jeg har godt tillægget. Det er de så ikke måde at komme til nu. Men ellers ser det helt meget dårligt ud. Så vi hæver de tre dæmninger. Og de er så også ved at blive sat i stand, kan I se. Sidste år har der også ikke noget vand i. Men det har regnet helt i hele tiden. Det er så den tredje og sidste dæmning. Alle de her dæmninger, det var sådan en meget smart måde at finde Yuiko 30 år. Derfor havde den så her til den side her. Den her mystiske jordhøj her. En totalt tildækket. Hvis ikke den er faktisk ret stor, så måske har det været noget større. Det er jo ikke til at sige, men den er delen stor. Og bred. Det er i hvert fald ikke en af de små almindelige standard. Mungus. Jeg stopper den, så kan man se. Det er spændende, at den måske graves fri. Det stikker op nogle steder. Her er de to vagtskuer. Hvor det ene det var til mandskabet, og det andet det var til våben. Nu er det jo lige en privat have. Den her vind er den nem at se. Der er to ammunitionsrum her. Lad os tage også blive ryddet op her. Så er der nogle trapper, der følger ned. I sovens kunne man overhovedet ikke se dem.